for mana. Fordi jeg får jo alligevel ikke mana af det. Du har slet ikke mana. Mit er jo energi. Ja. Lol. Wow. Hvad er der? Hvorfor kan jeg høre mig selv? Ja, det forstår jeg heller ikke. Det er min. Hver gang du laster det med din Q, der får du AP. I know. Det burde du også. Det skal man altid, når man spiller ham. Pas på. I know. Prøv at bruge det. Nej. Ud! Jeg prøver at få ham ud. De fokuser mig, mand. Du er også mest squishy. Du burde fokus mig. Ja, for du har mest liv. Og giver mest skade, tror jeg. Nok fordi jeg... Sådan der skal man gøre. Sådan skal man her med at lave teamwork. Fuck, det er godt lavet. Jeg bruger mit E. Recall. Hvorfor? Fordi jeg holder alene. Der kommer... Jeg kan bare bruge mit... Nej, pas på, sit Sao er bagved. Jo. Han var ikke derinde. Nej, jeg behøver så ikke at gå tilbage. Han er derinde. Han var ikke der. Lol, så siger han er lag. Han er ikke derinde. Han er der. Yeah. Han tror, han er god. It's the Tror du, du er god? fault. Tror du, du er god? Hvad? Du kan bare hjælpe mig. Prøv at bruge dit E, ikke? Jo. Så han skulle allerede død. Nej, hvorfor fik du en til at gå væk? Fuck Nej, dig. du skal... Nej. Du har lige vist, du er der. Ja, det ved jeg. Jamen, godt klar. Har du ikke health pots? Brug den. Mig? Ja. Jeg har kun en tilbage. Ja, I har 3. Fordi jeg købte... Det var mega nice, hvis man kunne give tower... Life pots. Ja, eller et eller andet. At man kunne give tower ting. Så skulle man bare give den 5 warmox armor. Hvis det var, han kom mod os, så var jeg bare skudt ham tilbage med min ulti. Og jeg havde bare stunnet ham for vildt. Så, hallo. Så sætter du et stun, så sparker jeg ham ind i stunnen. Så prøv dit dolly lige der. Det er sgu da mega godt teamwork, det skal vi da prøve. Yeah. Det er sgu da bare også, der spillet godt. Jeg er et kill væk fra killing spree. Det er så også AD Carry, der skal være mest feed. Det er så mig. Godt lavet, men desværre ikke godt nok. I know. And all the other boys try to change me. Men når jeg... Jeg tager den her vej, så den her vej. Fuck. I begge to der. Nej. Nice. Haha, stun. Yeah. That's nice. Prøv at se, hvad jeg laver. Oh no. Do you think? No. Han er ikke derinde. No, he's right there. Altså, du ved godt, At det er dansk. Og det er dansk. Ja, yeah. Ej, det ved jeg. I know, hvad du lige vil sige. Sådan. Så sparker han den der vej, mand. Nej, jeg var killing spree. Pis. Lord. No. Pik. Nå. Så skal jeg have frozen mallet lige om lidt. Jeg er altså ikke særlig tryg ved at være heroppe alene. Jeg kommer lige om lidt. Jeg har nemlig ikke særlig meget liv. Nu har jeg også fået min Regals. Nice. Så har du også lifesteal. Yes. Jeg ved, at den står inde i busken et eller andet sted. Han venter på i går.
På grund af, han er ikke dernede ved minions. SS. Midt. Godt. Jeg skal altid sige SS. Ja, når han ikke er der. Ja, jeg havde ret. Grund ikke kom der. Sådan der. Okay. Ja, okay. Re. Pas på. Han er den mest squishy. Han vil lige ramme mig. Haha, du kan ikke fange mig. Var det sin sag? Yep. Han kan ikke fange mig. Han skulle også fange dårligt. Hvis man ikke kan spille ham ordentligt. Som dig. Det er mega ondt. Jeg elsker Wriggles passiv. Hvad gør den? Det gør sådan, at man skader mere til minions. Nice. Ja, den fik jeg. And in for my does it feels right. Du skal bare gå crazy AP build. Så er du EMM også bare. Der kan du næsten dræbe dem med de Q. Lol, hvad skete der lige for, han fløj så højt? Jeg spørger. Lord, han flasher ud sin egen ult. Okay, jeg kan ikke gøre noget, man. Jeg har intet mana. Du skulle bare løbe væk fra mig, så jeg kunne bruge mit W på dig. Det er det, jeg har sagt. Nej, du har ej. Ja, jeg har sagt, at du skulle løbe. Når du var langt væk fra mig, så skulle du løbe hen mod mig. Så skal jeg bare frost. Så er der med mit liv på konto. Attack, damage. No, frozen mallet. Og så efter det, så skal jeg have en Infinity Edge, og så skal der med gives damage. Pas på. Det er API, tror jeg. Ja, det er det. Han skal fuck meget. Kan ikke gøre en skid. Det er ADI. No SS. No. Nu dør I kraftedeme. Nej, det gør jeg kraftedeme ikke. Det er dig, som dør, mand. Det er dig, som dør. Nej. Det Tæt, er det i hvert fald ikke. Du er kraftedeme tæt på. Har du glemt, at jeg spiller lige siden? Nej, jeg har godt set, at du spiller lige siden. Glemt. Nej, vent, jeg spiller op til en lille slot. Det var sgu dumt. Nej. Jeg ved, hvordan man skal spille lige siden. Bare rolig. Jeg har haft 2 døde. 3 kills. Du har 3 sidst. Ja. Nej, 2. 3. 2. 2, det var også det at sige. Det skal jeg passe på. Ramt ham. Nej, Det det kan var. jeg med i morgen. Nej! Så det er ikke en særlig god idé på grund af, at jeg tror faktisk, han får dig. Hvorfor? Fordi at du dør. Hvorfor det? Fordi at jeg troede, du døde. Har du glemt, jeg har lifesteal? Nej, det er selvfølgelig ikke. Det havde du faktisk glemt. Nej. Du må ikke leve. Det gør jeg heller ikke. For helvede! Godt det der. Ja, du kræfter. Snape. Ej, jeg bliver. Det har du kræfter med ikke nok til. Jo, jeg har lifesteal. Du. Det var også det, jeg sagde, ikke også? Jeg sagde, du godt kunne, ikke også? Så har jeg en health pot, som... Jeg venter her lige, på grund af, at jeg er snart lov. Jeg har 10 guld fra Needle Slotford, så jeg venter lige lidt her. Kom nu, guld. En mere. Vi fik ingen SS. Jeg var 50 guld væk fra for Needle Slotford, ikke også? Så venter jeg bare i spawn. Nice. Jeg er på vej hjem, fordi du kommer. Ja. Så